Jeg har lært at tro på mig selv, og at jeg kan så meget mere, end hvad jeg selv tror. Da jeg først kom her, der havde jeg ingen selvværd eller sådan selvtillid, så jeg var bare sådan nød i en skal. Ja. Men nu, nu er jeg en sommerfugl. Jeg har fået vinger, og jeg tror på mig selv, og jeg ved, at andre tror på mig, og jeg ved, at jeg altid har min lille familie her. Der er mange flere bag min ryg og sådan noget, støtter mig 100%, så det har lært mig rigtig meget at være en del af det her Empower for You.